Det begynder et sted, som det er rigtig svært for mange i dag at relatere til. Det begynder med, at han opdager, hvem Gud er. Hvad det er for en Gud, han tror på. Altså fra, at han havde opfattet Gud som en streng Gud, og en dømmende Gud, en Gud, han skulle leve op til, og som han jo også derfor blev munk for at kunne leve op til. Det var jo ligesom den direkte vej, hvis man virkelig skulle gøre noget ved det. Så blev man munk, og det blev han så også på et tidspunkt, hvor han ellers havde givet sig ind på jura-studiet, ikke også? Men han havde så en oplevelse med et kæmpe tordenvejr, som gjorde ham enormt bange, og så lovede han Sankt Anna, at han skulle blive munk, hvis han kom fra det med livet i behold. Så blev han munk. Og den Gud, han der kendte, det var en Gud, der var en ophøjet Gud, som sagt. Og så er det, at han bliver munk og professor på et tidspunkt. Præst bliver han så også, ikke også professor. Og bliver ved med at slås med det her gudsbillede, også i sin formidling. Og der er så et sted i Bibelen, som bliver ved med at vende tilbage for ham, og det er der, hvor der står noget om, hvor der det udtryk Guds retfærdighed optræder. Og han arbejder med det, og han opfatter som det der veldig mørke noget og hårde noget. Gud som den retfærdige, der dømmer mig. Det er det, der handler om Guds retfærdighed. Ja. Og så ser han pludselig, at det er helt modsat. Det er en retfærdighed, som Gud giver. Nu er han ikke den fjerne Gud mere, men nu er min far. Og det, en far siger, som jeg ved elsker mig, helt ind til benet, det, som han siger til mig, det er jeg ikke ligeglad med. Det vil jeg gerne leve efter. Reformation, det betyder jo, at man har ikke forkastet noget, men man siger, der er kommet noget ind i kirken, som ikke er godt. Og hvis bare evangeliet kommer tilbage, hvis bare de ser, hvem Gud er, og hvis bare Guds ord og Bibelen virkelig kommer i spil igen og inddrager mennesker på den måde, også for eksempel i menighedssang og i det daglige liv, så vil det blive godt igen. En titel, som paven har stadigvæk, det er Vicarius Christi. Det betyder Kristi vikar. Kristi stedfortræder. Det vil sige, det er ham, der på en eller anden måde bliver kanalen for det Gud vil give gennem kirken. Altså det er som en trakt, ikke? Også gennem paven. Ud til kirken. Det, han vil til livs, det er, at den her størrelse, som en menighed er, som kirken er, altså vokser sig så stor og bliver så vigtig i sin struktur og opbygning, så at det på en eller anden måde kommer til at være en bufferzone imellem Gud og de kristne. At vi alle er præster, det betyder jo, at vi alle sammen er lemmer på hans læme, han som er ypperste præsten, præsten selv. Og derfor er vi alle sammen præster. Så på den måde er det jo helt uomgængeligt. Og jeg tror da, at det har givet en kraft og en kraft ud til folk, til virkelig at tage ansvar for deres liv som kristne, der hvor de er. Der opstår en enhed mellem Kristus og den enkelte troen. Det er udgangspunktet. Og det fylder så meget i Luthers trosforståelse. At det står over alt muligt andet. Den enhed, den er der ikke nogen, der skal stille spørgsmålstegn ved og rokke ved. Det, som jeg ser for mig, når jeg ser en god lutheraner, det er en, der er meget tæt på virkeligheden, er meget tæt på det konkrete. En, der har syn for, at det er ikke mig, der er i centrum, men det er Gud, der er i centrum, og at det er hans retfærdighed, det er Jesu retfærdighed, jeg må iklæde mig. Det er ham, der bærer mig og mit liv. Og det betyder også, at en, der har meget mere realistisk forhold til det, at man er en synder, som ikke går i spåner over, at man er en synder, men godt ved, at sådan er livet. Det er en meget realistisk trosretning, vi har, vil jeg sige det. Altså kirken var råden, det vil jeg sige. Altså kirkeledelsen var råden dengang. Det var en virkelig. Det var voldsomt. Den måde, som paven og mange biskopper, de levede på, og som de opfattede sig selv på, og de brugte kirken, misbrugte den økonomisk og alt muligt andet. Så det var fuldstændig uomgængeligt, at der måtte ske et radikalt opgør på den måde der. Så det var en tid præget af den slags ting. Det var en tid præget af en kirke, som virkelig opfattede, blev stor i sine egne øjne, og spillede det store spil, og ville sætte sig på magten via det store spil. Og hvis det havde fået lov til at fortsætte ud af en tangent, så var kristendommen totalt kollapset. Der skete en ændring i den katolske kirke, også på baggrund af reformationen. Godt nok ikke, så det blev luthersk, det må man sige. Men de var klar over, at der måtte strammes an sådan trosmæssigt og sådan nogle ting der.